jeg tænker på de andre modstandere, jeg skal møde i turneringen, så kender jeg ikke så meget til deres kampstil. Og udenbart, så ligger jeg ikke så meget fokus på det. Jeg prøver at være fokuseret på mine egne ting og være klar til at være omstillingsberedt, så jeg tager det, som det kommer. Jeg vil ikke sige, at han ikke kender noget til mig. Selvfølgelig kender han noget til mig. Og det gør resten af Danmark også efter vores kamp. Når jeg visualiserer på kampen, så er det selvfølgelig svært at sige, men jeg håber, at den slutter i første omgang, og jeg håber, at den er actionfyldt, og jeg håber, at jeg ender med at vinde den. Nick har én chance mod mig, og det er på gulvet. Lad os prøve, så man kan få nogle af hans teknikker ind, mens der kører albuer i hovedet på. Min forsøg generelt er, at man aldrig ved, hvad jeg laver, og der er ikke nogen ting, jeg føler, jeg ikke kan lave, så det må sige på dagen. Jeg garanterer, at det er min kamp for at huske på lørdag. Og hvis han ikke kender sine grænser, så finder jeg ham før. Simon Carlsen og Nick Osage skal selvfølgelig i det næste Royal Arena arrangement møde vinderen af opgøret mellem Marcin Tondryk og så det unge superkomet Mikkel Parlo. Så der er masser at se frem til her den næste times tid på TV2 Sport. Ja, og jeg vil sige, altså, der har jo været lagt op til, at Parlo han måske er favorit til at vinde sin kamp bagefter. Men med de overraskelser, vi har set indtil videre i aften, så vil jeg sige, at der er absolut ingenting, der skal hugges ind i stentavler, før kampen den er færdig. Men det skal vi ikke fokusere på lige nu. Den kamp, vi har foran os nu, det er Nick Osage, der skal kæmpe mod Simon Carlsen. Og jeg er sikker på, at det her det bliver et kæmpe, kæmpe clash. Han tabte sin seneste kamp. Det var mod den stærke svenske grappler, som han er. Mats Nilsson, det var på point. Men han har tidligere besejret stærke modstandere som Lubomir Gurdjieff og så også Frode Hansen, mens han, gjorde tilbage sin debut tilbage i 2002, hvor han stoppede Johnny Van Vanrøje. Og man må sige, at han er i det hele taget en kæmper, som har sin baggrund i mange forskellige kampsportsgrene, og han er virkelig en spændende herre, vi skal se. Jamen, jeg kan fortælle, og det er faktisk en lille sjov sidehistorie, men han er inde i alle former for slags sport, og jeg hører rygter om, at han er lidt af en habil stickfighter. Det vil sige, at han kan ikke bare teste dig med sine næver, han kan også finde den længste linjal frem og give dig et ordentligt rap over nallerne. Ej, ham har man ikke lyst til at få fryl af, og jeg er rigtig glad for, at det ikke er hverken dig eller mig, der står inde i den ring lige nu. Det er man sendt også. Det skal der ikke have nogen tvivl om. Her, altså Nick Osage, 38 år fra København, op mod Simon Carlsen, 28 år fra Odense. Jamen altså, det bliver sjovt, og det bliver spændende at se, om de her 10 år, de betyder noget. Altså 10 år, når du går hen og bliver 38, så er du måske i dit efterår som atlet, men igen, det kommer an på, hvordan du har trænet. Har du trænet fornuftigt igennem dit liv, jamen så kan du også være på toppen som 38-årig. Så der er absolut ingenting, der siger til os, at Nick Osage, han er over the hill endnu. Det bliver virkelig en spændende kamp, og jamen igen som før, altså stemningen herinde, folk de har lyst til at se noget kamp. Og hvis der er en, der begynder at bløde fra næsen, så er der heller ingen, der bliver sur over det. Ja, han er altså ved at koge over til Major Lazer, der er brav ud over højtalerne, men nu skal vi selvfølgelig op til det, det handler om, nemlig fighten mellem Simon Carlsen og Nick Osage. Lad os lige have lidt stats på de to kompetenter. Jeg kommer her, altså den her aldersforskel, mens at der faktisk heller ikke er nogen sønderlige forskel i deres højde. Der er ikke en helt stor forskel, og jeg synes faktisk, det er sjovt, at Osage, han er 1,89. Jeg synes umiddelbart, han ser højere ud. Det er svært at snyde på højden. Så jeg tror selvfølgelig på 1,89. Mine damer og herrer, det er tid til at introducere aftenens co-main event. Det er den første og indledende kamp i Royal Arenas mellemvægtsturnering. Royal Arena er præsenteret af Bodylab, Ekstra Bladet, Loaded og Fit for Fight. Kæmperen i det blå ringhjørne. Han er en striker med en professionel rekordliste på 5 sejre og 3 nederlag. Han er 28 år gammel. Han måler 1,91. Vejer 84 kilo. Fra Odense,
Danmark, Simon Carlsen! Prøv at se det ansigt. Kæmperen i det røde ringhjørne. Han er en grappler med en professionel rekordliste på 14 sejre, 4 nederlag. Han er 38 år gammel, mål er 1,89, vejer 84 kilo. Fra København, Danmark, Nick Aarsen! Vores kampleder, Marco Nylander. I want a fair fight. Protect yourself at all times and listen to my commands. May the best man win. Touch gloves. Back to Jamen, de holder i hvert fald den sportslige ånd her og vælger at lade handskerne mødes. Næste gang handskerne skal møde noget, så vil de sikkert begge to håbe på, at det er modstanderens kæbe. Jeg er ingen tvivl om, at Simon Carlsen han har præsteret at sende de ondeste øjne i aften indtil videre. Jeg er personligt rimelig bange for ham. Jeg er bange for, at han hopper ud af ringen lige nu og æder os. Men lad os fokusere på, hvad der sker derinde. Se ham, han er helt tændt. Han er et monster. Lige nu, Simon Carlsen. Og Ose, han vil jo nok gå efter at komme ind på livet af sin modstander og se, om han kan få ham ned. Men sådan en mand som Carlsen kommer der ikke bare ind på livet af, uden at du distraherer ham. Og derfor er jeg sikker på, at Ose, han vil prøve at bruge sin spark og sine enormt lange hænder på at komme ind i ansigtet og distrahere ham, inden han går efter et takedown. Wow, men der bliver han til gengæld ramt lige klokkerent. Prøv at etablere afstanden her. Man kan se de fokus, de har i deres ansigt begge to. Altså, der er ikke nogen, der tager den her kamp let. Man kæmper jo heller ikke kun den her kamp, man kender, som vi sagde før, netop også om retten til at få lov til at kæmpe i finalen. Indtil videre et par gode slag fra Simon Carlsen ind på kæben af Osai. Så hænderne er lidt for lavt på Osai. Det er selvfølgelig også det, der giver mulighed for at kunne skyde ind på livet af sin modstander. Men det gør desværre, at han er åben for slag. Simon Carlsen med en fantastisk knockout. Jeg går op i ringen og ser til det. David, jeg håber, du holder fortet nede her. Det skal jeg nok. Det kan tro, Michael Jøden. Simon Carlsen med en ubehagelig knockout på Nick Osai. Ingen tvivl om, hvem der så går sejt ud af den her kamp. Og ja, Stankens Osai, han er fuldstændig rystet. Og se lige den her mand her. Han har en mission. Han vil vinde i dag. Og det gjorde han. Ingen tvivl om det. Men jeg kan se ud af øjenkrogen, at Osai, han har trods alt plads til smil på læben, og han virker relativt fattet, så jeg tror ikke, at der er sket nogen større skade. Og kamplederen, som han skulle selvfølgelig også hurtigt ind og stoppe løgene, inden det blev for seriøst, men jeg skal lige love for, at Simon Carlsen han, har vist, at han vil noget med det her Royal Arena. Vi går op i buret. Mine damer og herrer, vinder på knockout Simon Carlsen! Mine damer og herrer, dagens indtil videre allermest imponerende slag. Jeg er sikker på, at man kan høre det hele over på stadion. Simon, hvad så? Er du tilfreds med, at du ikke fik lov til at kæmpe tre runder? Jeg tror, det går. De plan, det var... Det lignede i hvert fald at etablere afstanden på ham. Han fik ikke lov til at tage fat i dig en eneste gang. Var det her din plan for kampen? Gik tingene, som du havde forventet? Min plan var fra starten at prøve mit stående af med ham. Jeg var ret sikker på, når jeg ramte ham, at han vil blive ramt ordentligt og gå ned, og det gjorde han, så ja, hvad kan jeg sige? Da I lavede face-off, der kiggede du på ham med så ond en grimasse, at vi ikke må sende det her i fjerneren længere, fordi børn de bliver bange for at se dig. Det er rart at se et smil på dig, mine damer og herrer. Lad os høre en alarm for vores vinder, Simon Carlsen!
Det er godt, at sendetiden er godt over børnenes sendetid hjemme, for det her, det er altså en mand, der kan skræmme selv en halvvoksen mand som mig i hvert fald. Vi skal lige holde en kort reklamepause her fra Brøndbyhallen og Royal Arena, så er vi tilbage med den sidste main event.